jeg havde fået fra en af mine venner, om at USA bliver nødt til at forsøge at starte spillet på ny, så at sige. Altså at vise en imødekommenhed og tage den chance. Men jeg tror ikke, de har den politiske kapital til det endnu. Fordi det vil Kina helt sikkert gå med på, for hvis der er noget, Kina ønsker, så er det for en fredelig udgang på det her, som, tror jeg, faktisk gerne fastholder status quo i området, fordi det ved Kina, hvad er, frem for at du får en eller anden revolution, de ikke har styr på. For jeg tror, altså, det er jo altid nemt at sige, at vi ved, hvad for en sådan bitch vi har, men vi ved ikke, hvad vi får. Ikke? Altså, det har vi jo sagt om Nicaragua og alle mulige andre steder, og det tror jeg også, det er gældende her, fordi altså, stabiliteten er betydning, men jeg tror, at Kina oprindeligt er irriteret over, at Nordkorea laver den her uro, hvor der ikke er grund til det, så at sige. Fordi Nordkorea kunne godt spille sin kort smartere, selvom jeg synes, altså alt ære respekt for diplomatiet for Nordkorea, de har spillet deres kort enormt smart her. Altså, vi kan jo ikke gøre noget. Hvad kan vi gøre i forhold til Nordkorea? En invasion, aldrig i livet. Resolutioner i Sikkerhedsrådet, det går Kina ikke med til, vel? Altså, så vi er låst i en situation, hvor Nordkorea gør alt det, de vil, til en vis grad. Og vi kan ikke straffe dem for det nævneværdigt, vel? Jo, vi kan lukke ned for, stationcars, luksusbiler, perler, guld, ædelsten, som ikke må eksporteres, vel? Og så selvfølgelig hele atom- og missilprogrammet. Men det er jo ikke noget, der som sådan rammer, fordi Kina har jo en interesse i at holde det her ved lige, ikke? Så det er klart, at selvfølgelig skal de gøre noget retorisk, men om de kommer til at skrue mere på de hårde midler, det tror jeg ikke første omgang. Selvom man godt kunne. Hvis man skulle presse Nordkorea på en måde, der ikke rammer civilbefolkningen, hvis man vil gøre det, og det vil USA jo gerne, så kunne man gøre det, at man lukkede ned for al eksport af raffinerede produkter til Nordkorea, ud over det, der bruges til at give varme og el til befolkningen. Du kunne lukke ned for alle internationale bankoverførsler, fordi det bruger den almindelige befolkning stort set ikke, medmindre du har en diaspora. Og så kunne du lukke ned for al eksport af luksusvarer. Det tror jeg ikke, Kina vil gå med til, men det vil være nogle sanktioner, hvor du i høj grad undgår at berøre det, som den almindelige nordkoreaner har brug for, det vil sige fødevarer, tøj osv., medicinsk udstyr og sådan noget. Kina vil ikke gå med til det, men det kunne være en måde, hvis USA skal skærpe sanktionsregimet, så kan de gøre det der, men igen, det kommer ikke til at ske. Altså. Men til gengæld vil jeg godt lige spørge, hvorfor skal Nordkorea have lov til at have andre menneskerettigheder på visse områder, end for eksempel andre lande i Vesten? Ikke sådan, fordi de skal have de samme, men i hvert fald nogle principper, der er gældende, som bør være universelt anerkendte, blandt andet, når du tager udgangspunkt i FN's menneskerettighedserklæring for 48. For at starte med det sidste, så var det jo en erklæring, som var en vestlig konstruktion. Og det er jo en kendsgerning, at hvis lande i Asien ikke skal tage hensyn til USA's hegemoni, magtpolitisk, og udtaler sig frit fra leveren, så vil det sige, at det her passer ikke rigtig godt ind i forhold til vores kultur. Der var for nogle år siden en kæmpe diskussion om de såkaldte Asian Values. Den kørte lidt af sporet, men der var det sådan, at der var faktisk kun ét land i Asien, som ikke skrev under på en deklaration i Bangkok, som sagde, at menneskerettighedserklæringen fra 1948 er udviklet, udformet, udtænkt, baseret på vestlig tradition og vestlig tænkning, individualisme. Det er fremmed for vores kultur, og det var kun, som sagt, Japan, som var uenig i det synspunkt. Det var ikke et synspunkt, som gik imod menneskerettigheder som sådan, men som mente, at det måske var på tide, når verden udvikler sig, og når magtcentrene også flytter sig, måske det vi ser lige nu, fra vest mod øst, at man også begyndte at gentænke hele menneskerettighedsproblematikken. Så jeg tror ikke, at det kun gælder Nordkorea. Det er bare fordi Nordkorea er de mest forbandede stedige mennesker og systemer, vi kender i forhold til den vestlige verden. Så de siger det, som de andre tænker. En anden ting er, og det vil jeg godt lige tilføje, fordi når jeg var i Nordkorea for at diskutere de her ting med embedsmænd og folk i systemet, så siger de til mig, nu skal vi ikke forsvare, at mennesker bliver behandlet dårligt. Men det er jo en kendsgerning, at der er folk i fængsel i alle systemer. Dem, som man fra vestens side er meget interesseret i at hjælpe i vores system, det er dem, der vender sit eget system ryggen i en situation, hvor vi teknisk er i krig med USA. Hvad gjorde I under 2. verdenskrig? Hvad gjorde I i Norge, hvor du kommer fra, med de folk, som var
mere eller mindre positive over for Quisling, som støttede den tyske værnemagt og lod sig udråbe til leder af Norge. Altså ham slog vi ihjel, og vi tog hans kone med, og alle dem, der støttede tyskerne dengang, og det skete jo også i Danmark, stikker og så videre, blev likvideret. Og de siger, vi opfatter situationen lige præcis sådan. Jeg siger, jamen, I er jo ikke i krig, for helvede. Og hvis I skal etablere en bedre relation til omverdenen, og det har I brug for, økonomisk, politisk, udviklingsmæssigt, har I brug for, at omverdenen betragter jer mere positivt, end de gør i dag. Og der er 2 ting, som er årsagen til, at de ikke gør det. Det ene er menneskerettighedssituationen, det andet er det, vi har snakket om i aften, missiler og atomvåben. Det sidste kunne man måske leve med, det andet kan man ikke leve med, fordi det bryder så voldsomt med vores opfattelse af retfærdighed og altså det, som bør være, som du siger, universelt gældende, at vi kan ikke tillade os at putte folk i fængsel på grund af noget, de tænker om samfundet og så videre. Og der, de påstår, jeg tager fejl, når jeg betragter deres situation som en fredelig situation. Vi siger, at vi er hele tiden på grænsen til krig. Vi kan simpelthen ikke tolerere, at ikke vi kan stole på de folk, vi har i vores eget samfund. Så men jeg kan godt føle, at det kunne lige kort inden, men det interessante er jo alligevel, kan du udbrede i hvert fald det, som vi godt kan blive enige om, er jo europæisk fødte menneskerettigheder, til for eksempel Afrika, hvor du kan sige, at det afrikanske menneskerettighedscharter er jo mere vidtgående end det europæiske, for eksempel, fordi du anerkender kollektive rettigheder, som også, jeg ved, det er for eksempel også noget, så det man kunne diskutere i forbindelse med Asien, ikke? Som er helt anderledes end det, vi har i Europa, ikke? Så jeg er ikke helt enig med, jeg er enig med dig i så langt, at de asiatiske værdier er unikke og ikke på den måde nødvendigvis er 100% kompatible med for eksempel den her menneskerettighedsopfattelse. Men jeg mener dog ikke, at det giver ansvarsfrihed, så at sige, fra at der er visse principper, uden at sige, at det er hele paletten, som er mere eller mindre gældende i moderne samfund, så at sige. Men jeg kan sagtens forstå deres argumentation, også med hensyn til hele krigssituationen. Ja, og derfor med... Jeg har flere spørgsmål på sagen. Det var dejligt. Jeg klapper i. Jeg vil så kommentere ganske kort og sige, måske er retten til at arbejde, retten til bolig, også en menneskeret, som visse vestlige demokratier burde inddrage. Henning? Ja, en lille kommentar og så også et lille spørgsmål. Tidligere der så vi sådan et skema med forskellige landes bruttonationalprodukter og så videre, og nu kan tal jo være taknemmelige, og vi er nogen, der sådan lige med nød og næppe er gamle nok til at kunne huske, at der også i Europa tidligere var en del lande med et andet samfundssystem. Og der var også nogle lande med sådan forholdsvis små tal, hvad det angik, men de havde dog sådan ingen eller stort set ingen arbejdsløshed og gratis uddannelse og sundhed og så videre, og ofte også af ganske høj kvalitet. Og nu fremgik det jo så også, at det land, vi diskuterer, Nordkorea, som jeg har haft fornøjelsen af at besøge 3 gange gennem Venskabsforeningen og delegationsrejser, hvor jeg nok har indtryk af, at man får lov at se lidt mere, end man gør som turist. Der er en vis planlægning i det, men dog. Men som sagt, det fremgik også et skema, at man har, kan man sige, et forholdsvis stort militær, men udover det, så kan jeg så oplyse, at en af de ting, man har prioriteret, apropos den hjemlige skolereformsdiskussion og så videre, jamen det er, at man har faktisk gået fra 11 års obligatorisk skolegang i Nordkorea til 12 års obligatorisk skolegang, gratis naturligvis. Men ellers mit spørgsmål, som mere falder i tråd med emnet her, det er, når nu Kina de hopper med på den her sanktionspolitik, til sydenlande i hvert fald, de skriver under på sanktionerne, og så kan man så selvfølgelig spørge, hvor effektivt bliver de overholdt og så videre, det er så noget andet. Men kunne det så ikke have noget at gøre med, at hvis man ikke sådan principielt gik ud og undsagde de her atomvåbenprogrammer og så videre, så ville man åbne en ladeport for, at jamen, så vil Japan sige, så kunne de også få atomvåben og forskellige andre lande af lignende reaktionære støtning. Tak. Ja, hvem vil?
Vi lægger ud, ja. Omkring, jeg så godt meddelelsen, altså det beslutning, der blev truffet om at hæve skolegang. Jeg tror faktisk, det var en af de store beslutninger, der kom på en af de store møder. Jeg ved ikke faktisk, om det var Folkekongressen, eller undskyld ikke Supreme Assembly, der traf den, men jeg så godt, den kom ud der, så det var i for sig jo meget positivt. Jeg er fuldstændig enig med dig i det her med spillover-effekten. Altså man kan sige, hvis vi kigger juridisk på det, nu bliver det lidt teknisk, der ligger det der hedder ikke-spredningsaftalen, NPT'en, som blev underskrevet af dem, der på det tidspunkt lige havde fået klemt sig ind i atomklubben. Og det kan man godt sige, det er jo retfærdigt på en eller anden måde, men Kina, Sovjetunionen, USA, Storbritannien og Frankrig, de var kommet med, og det var dem, man anerkendte som atommagter. Og man skrev så, at derudover så var der faktisk ikke andre, der havde lov til at blive atommagter, fordi det vil man undgå for at undgå spredningen og de konsekvenser, det vil være. Så man kan sige, jo, en af de kort, jeg havde med, som var lidt senere sådan i de skjulte slide, det var netop, hvad sker der, hvis Nordkorea får sin atomvåben? Der er jo forskel på at have en atomsprængladning, som du kan komme i en stor container, ned i en tunnel, og så sige bang, om du kan lave et våben, som du kan føre frem på et missil, og som kan holde til at ryge op igennem atmosfæren, og de rystelser, det skal igennem for at komme ned og ramme noget. Så det ved vi jo ikke, om de har. Det har de i hvert fald ikke meddelt, eller det har vi ikke set, de har meddelt, de har det. Hvis Nordkorea viser, at de har det, ved vi ser paddehatteskyen et eller andet sted materialiseret, så er det klart, så vil der komme en overvejelse, der hedder, skal vi gå hele vejen i Japan? De kan samle den, tror jeg, eller kan samle de tekniske elementer i løbet af forholdsvis kort tid, og det er klart, jamen så kunne Japan også sige, det vil vi også have. Hvad skal så afholde Sydkorea? Hvad med Taiwan? Og derefter så ruller den Vietnam, Myanmar, Australien, New Zealand. Ikke? Så jeg er fuldstændig enig med dig i, der er også et politisk signal, man sender fra de 5 permanente atommagter, om at man vil ikke acceptere nye atommagter. Man forsøger at stoppe den tidligt som muligt, med mindre at man har fundet ud af, at de er nået så langt, at man ikke kan gøre noget ved det, og det er nogle lande, man godt kan lide. Og jeg nævner i flæng Pakistan, Israel og Indien. Ikke? De har jo fået lov til at udvikle deres atomprogrammer uden at blive ramt af nævneværdige langvarige sanktioner. Ikke? Altså, godt nok blev der indført sanktioner mod Pakistan og Indien, men de forsvandt jo efter 11. september, ikke? Da man havde brug for det. Jeg tror, det hænger sammen med, at de lande, og det har jeg nævnt før, at de lande har en gennemsigtighed, som man stoler mere på fra vestens side. Og det kan være bias i forhold til, at Kina måske kan have højere tillid til for eksempel et atombevæbnet Iran, eller et atombevæbnet Nordkorea, end et atombevæbnet Israel. Det skal jeg ikke kunne sige vel. Men det er klart, at den spillover-effekt vil man gerne undgå, fordi selvom nogle teoretikere siger, lad os give alle lande atomvåben, og lad os give dem nok af dem, når alle lande har nok, og alle lande har dem, og alle lande har nok, så er der ikke nogen, der angriber hinanden, fordi vi ved, eskalationen betyder, at alle bliver udslettet, hvis det bliver til noget. Det er Walls, der har sagt det, ikke? Og det betyder jo så, at så skal Danmark også have atomvåben, fordi så angriber svensken ikke. Og det kan vi jo være sikre på, fordi så ødelægger vi svensken ikke. Hvis man tror på den logik, så kan man godt tillade en vis spredning til lande, som er rationelt tænkende og ansvarlige. Og det er igen det, de mener USA, ikke Nordkorea. De mener, de er irrationelle og uforudsigelige. Og derfor kan man ikke tillade, at Nordkorea får atomvåben. Men din pointe er fuldstændig rigtigt. Det er spillover-effekten, og det er den her rulleeffekt, som man også er bekymret for. Jeg tror også, man er fra Kinas side. Fordi at hvis der er noget, man ikke ønsker, så er det jo i hvert fald et atombevæbnet samlet Korea og et atombevæbnet Japan. Nu fik man stoppet Taiwan med USA's hjælp. Ikke? Så din pointe er fuldstændig rigtig. Jeg synes, man også skal sige, at vi snakker så meget om militærets rolle i Nordkorea, så bør man også tænke lidt over militærets rolle i USA. Og når jeg har været et stykke tid i Sydkorea og tunet ind på US Voice of America, ja. Eller deres væbnede styrker. US Force Network. US. Jeg kan jeg faktisk ikke huske noget. Det er deres radiostationer. Det er radio- og fjernsynsstation i Sydkorea. Så blev jeg vævet ind i en tankegang og et univers, som var nærmest efter min bedste overbevisning perverst, macho, antikommunistisk, antihumant, som overhovedet ikke betragtede fjenden som menneskelig, men som nogen, der skulle destrueres, og som heller ikke betragtede Sydkorea som et civiliseret samfund med mennesker, som man skulle have respekt for osv., men som gooks, som man skulle passe på, og når man kørte ud i sine biler, så skulle man sørge for at have uniformhuen af, så ikke de der
potentielle terrorister ville skyde efter en, og man skulle altid have vinduerne lukket op, og dørene skulle være låst, og man måtte ikke stoppe i nærheden af steder, hvor der var en masse mennesker, der så ud, som om det kunne være farligt, for eksempel studenterdemonstrationer og den slags. Altså, jeg synes, det var så ufatteligt, at den her demokratiske verdensmagt spyde sådan noget galle og gylde ud i et land, hvor de faktisk skulle være deres store velgørere og så videre. Og jeg ved, at sydkoreanerne også brækkede sig i lårtykke stråler over amerikanernes tankegang og adfærd. Men det militær spiller en meget stor rolle i USA. Det gjorde det i gamle dage, hvor en præsident advarede mod det militærindustrielle kompleks. Det var der grund til dengang. Det er der sandsynligvis, og når jeg taler uden for mit ekspertområde, det er der sandsynligvis grund til at være meget på vagt overfor den dag i dag.